jeg har været i faget i 10 år i forfatningsret. Og der står sådan et bogstaver, og jeg tror det ikke. Generelt er det meget upolitisk, og nu til denne her tredje forelæsning, som er om to systemskifter 100 år senere, systemskifter med få regeringer. Men jeg ved ikke, hvad skal jeg have. Hej. Altså dem, hvor der er sådan, de åbne, og så er der sådan søgetøj i andre områder. Good walking to turn it all dark. When I left, it would all stop. You were lying to sometimes I go blurry.
mindre det er, men så snart børnene kommer op i den der 6, 7, 8, 9 års alder. Hvordan det så afgøres eller uagtsomt. Man kan mere enkelt sige, at brugens pælerbedømmelse i sin have en varm sommerdag alternativ, hvis det ikke var tilfældet, for at imødegå risikoen for skade. Spørgsmålet er hele skadesituationen, der afgør, hvilke kriterier, der kan bringe. De mennesker, der er på sin... Okay. Nej, først ikke objektivt. Lad os se subjektivt på det. Okay. Det er planen. Ja. Jeg tror, der skal også bare være en plan, så man ved, hvornår man stopper. Ja. Lad os skrive til, vi skriver til den ældre baby. Det vil jeg gerne. Det var ikke engang. Men var det, kan du fortælle mig det der med, at du gerne vil opleve ting og sådan noget? Ja.